Godmorgen. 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 Jeg kan godt fjerne med det eller ingenting af Der har vi jo fået noget på. Det er sådan noget film. Optræder de der to blokser, så det står en plante her. Du må lige have et tekst for den her plante. Ja, så lige den der kasse. Men der er jo også en mere af de der. Der er en mere nemlig. Birke af de der store planter. Det tror jeg også. Det kommer til at stå herude i luften. De sidste hvor skal stå herude for at være. Jamen det der, det kan godt komme længere. Så skal der være et enkelt på her i midten. Ja, sådan en tabu-stille ting på. Ikke men der må ikke stå nogen Hov. Jeg tror ikke, vi bare må hente dem, hvis det er. Vi må tage endestolene så til. Men på den anden side, da vi førhen brugte det lange bord, eller det runde bord til tabuet, der stod der faktisk også stolen. Ja, det gjorde det faktisk. Ja. Men er det nødvendigt, når der er stolen op? Hvad? Også ned ved boblen. Ja, det er der på lige midt på bunden. Ja! Skal det også med i opgaven? Sådan skal det. Ja, det skal det i hvert fald. Ja, det er jo det nye. Det er da bare nogle. God fredag. Det er det psykiske arbejdsmiljø, det er den, vi laver opgave i. Ja.